Hej, det er Connie her igen. Jeg prøver lige for anden gang i dag at lave en dag, der har bedt om, at jeg vil lave en videotut på, hvordan man laver det her posealbum, som der jo er en konkurrence på Pandora Hobbies scrapbookings udfordringsblog der. Hvad det hedder... Det, der skete ved den sidste, det var, at den blev egentlig fin nok, og jeg begyndte pludselig at forstå, hvad der egentlig er, jeg laver ved de her album. Men de her videoer har jeg ikke rigtig fundet ud af. De kan til sydenlærende kun være 10 minutter lange, så derfor så skal det gå lidt hurtigt. Så hvis jeg pludselig afbryder, så er det fordi, at jeg kan se, at vi er ved at være oppe på de 10 minutter, og så laver jeg en toer med det sidste. Og det, I så også må finde jer i her, det er, at jeg har et halvfærdigt album, som jeg har klippet lidt i og fortsætter med for at spare lidt tid. Men det, vi skal bruge, det er, at vi skal bruge sådan nogle af de her poser. Jeg tror, jeg skal have min lille telefon her lidt højere op. Vi skal bruge nogle af de her poser med de her boksbunde. Og ja, efterhånden synes jeg, at man kan se, at man kan få den forskellige steder. Jeg har stødt på den i en, tror jeg, en enkelt skrapbutik. Og så har jeg set, at denne her model, som jeg har her, har Pandora Hobby i tre forskellige farver. I den her guld, som jeg har her, I kan nok lige se, det glemte lidt. Og så en almindelig kraftfarve, og så har jeg set, at de også har den helt hvid. Og den giver jo egentlig, når man ser mit album her, jo en fin størrelse album. Jeg kan lige prøve at tage et lille andet. Skal vi lige se, hvor hovedet og hælet er inde på den her. Så det her album, det er 6x5 cirka. Og det synes jeg jo egentlig er okay. Men hvordan vi samler det her, det er, at vi starter med at lave nogle sæt af to af gangen. Jeg skal lige have dem her lidt ud til siden. Og det, der godt kan være lidt svært at forstå, det er, hvordan vi folder de her første to. Og som egentlig går igen gennem det hele. Men den før vi starter med at folde dem, sådan så den her bund, den foldes ind af. Det er jo så valgfrit, om man vil rense kanten herude. Man kunne skære kanten af, så den blev helt fin og lige. Men i mit hoved, så er det helt fint, den er sådan der. Det, man så gør, er, at man lægger den her, har bunden liggende her, og så skal denne her, hvis man tager og lægger dem oven på hinanden, kan man sige bund mod bund, men den skal foldes ind, sådan så, at bunden bliver sat fast herover på højre side, altså så man har en bund ud mod venstre, og så får man den næste poses bund på højre side. Jeg tager lige sådan noget hurtigt lim her. Jeg er altså ikke super god med denne her. Den er ikke så gode venner med. Men mit andet forsøg, der brugte jeg lim. Det fungerede egentlig også meget godt. Eller mit første forsøg hedder det. Så kom lommen her, og så ellers det limer fast. Sådan her. Det laver man et sæt til af. Altså. Bøjer her. Og bøjer her. Lad den der ligge der. Vender denne her om. Sådan så. Man har selve posen liggende her, og bunden her nedad. Det skal vi lige have noget lim for. Prøv at gøre det lidt langsommere, så måske
her, det kan lykkes. Så har vi igen klap herude. En loppen herinde. En, der er fri i midten. Så tager man de her to sæt. Og limer. Altså, sådan så vi har dem liggende faktisk ens. Hvis I kan se det, flappen ligger ud her. Vender bunden i vejret på det hele. Tager den næste, flappen vender ud her. Den skal så limes herover på. Sådan, så får jeg en pose til der. De må godt være limet lidt bedre kant til kant, kan jeg se. Men det vi så har her, det er, at vi har en flap her. En pose uden nogen. En pose her, eller lomme. Og det er der også på modsatte side. En bar og en bar. En lomme her, og en bar til sidst. For at spare tid, så får I lov til at se, at I skal lave sådan to sæt. Og det man så får ud af det, det er, at man har et album på i alt 8 poser. Og det er det, jeg har her i mit album her. Og nu, ikke for at forvirre jer, men jeg har et stykke karton siddende her, som jeg har klippet over, fordi jeg har haft det limet sammen, men det skal I ikke tage af, det er her ikke. Det er fordi, jeg har lavet videoen en gang før. Men de her to sæt, de skal limes sammen. Sådan at vi har en yderflap her, og der skal man så forestille sig, at man sætter chipboardet på, som I kan se her. Det er simpelthen det her stykke her. Den lomme, jeg har her. Og så sætter man dem sammen her på midten. Den her har man så faktisk vendt på hovedet, sådan at man har en flap her også. Og det er den, der giver bunden her. Og så et stykke chipboard ud der. Ja, jeg holder lige øje med tiden lidt, fordi jeg lige pludselig så er den jo gået. Men ja, nu går det ud over det hele. Jeg roder frygteligt i øjeblikket. Jeg er egentlig ikke så kreativ, som jeg burde være, men hvilket så gør, at tingene får lov til at ligge og flyde. Det kunne være, at jeg skruer det op her bagefter. Men jeg tager lige lidt på øjemål, sætter her. Det er sådan, at alting foregår her, når jeg laver mini-albums. Det er på øjemål næsten det hele, når man har lavet grunden til det. Det var bare mit glas. Hvor bredt det her stykke er, jeg er egentlig lige glad med, fordi at det har ikke nogen betydning. Men jeg folder det på midten, og så tror jeg, jeg holder nu og laver den næste video.